Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med Energi Fyn. Weekenden står for døren, men det er først på mandag, at OB skal i kamp i Superligaen. Det sker, når Lyngby kommer på besøg i en kamp, hvor OB har mulighed for at tage sin tredje sejr på stribe og skabe yderligere spænding om kampen om 7. pladsen. Mit navn det er Martin Davidsen. Du lytter til SFO Optakt. Velkommen til. Hvor mange mål scorede du sidste mødte AGF? Ja, jeg scorede 3. Hvor mange scorede du i dag? Jeg scorede også 3. Hader du AGF, eller hvad? Ja, stemningen omkring OB, de er jo forandret sig lidt i løbet af de seneste par uger. Både i landsdækkende medier og her hos Stemmer for Ådalen er der skruet lidt ned for den negative energi efter 2 seneste sejre. Og vi skal jo stadigvæk huske på, at OB spiller i kvalifikationsspillet, altså møder nogle hold, der ligesom OB har haft en skuffende sæson, eller i hvert fald et skuffende grundspil. Men det ændrer ikke på, at der er noget at spille om, når OB får besøg af Lyngby på mandag. OB de skal forsøge at vinde sin tredje kamp på stribe, og det er altså ikke sket i Superliga-sammenhængen siden foråret 2020, hvor OB også var en del af nedrykningsspillet. Dengang der besejrede man Sønderjyske og Lyngby 2 gange inden for en periode på 13 dage, og fik altså 3 sejre i træk der. Men det er altså 3 år siden efterhånden, så det er på tide at prøve at sætte en god stime sammen for OB. Der er sket rigtig meget siden foråret 2020, og nu kommer Lyngby altså på besøg igen, og det er på mandag kl. 19.00, at der er kampstart i Odense. Det skal vi tale om i den her udgave af SFO Optakt. Jeg har haft besøg af Morten Skov til en snak om perspektiverne for OB. Jeg har været i Ådalen og talt med Aske Adelgaard om forårssæsonen her. Og så har jeg også ringet til Pelle Lindegaard Bygel. Han er journalist og Lyngby-mand, og han gør os lidt klogere på mandagens OB-modstander. Udsendelsen den er bragt i samarbejde med Energi Fyn, der er den ene af vores 2 partnere på SFO Optakt. Vi taler lidt om dem senere. Nu vil jeg bare byde velkommen til programmet. Det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var dejligt at prøve. Jeg synes egentlig, det tog det meget stille og roligt. Men ja, jeg er sgu egentlig bare... Jeg er glad for min debut, og ja, det, jeg har lidt op at køre lige nu, så... Lige om lidt, så skal vi høre den samtale, jeg havde med Morten Skov her i studiet i Kottesgade forleden dag. Vi optog i onsdags, men der er allerede sket lidt siden da. Jeg har selv været i Ådalen et par gange og kigget på, og... til OB's træning. Og hvad vi ikke fik med i snakken med Morten i forleden dag, det er, at OB jo sandsynligvis må undvære en række spillere mod Lyngby. Vi er godt nok inde på, at Arlen Mustafić, Mihailo Ivančević, Argon Mukoli og Nico Mikkelsen, de er ude med skader, de bliver næppe klar. Genoptræner i øjeblikket, det ser ikke ud til, at de bliver klar til mandag. Men det seneste nye er jo altså også, at Kenneth Sohore har pådraget sig en skade, og dermed også er ude. Så der er en del folk på skadeslisten efterhånden, og det kan være nu, hvor især hvor Alassane Mané, han også er ude, jamen så skal der tænkes lidt alternativt i kampen mod Lyngby, eller skal i hvert fald laves lidt om i holdopstillingen i forhold til dem, der startede ind mod Silkeborg. Men det taler Morten og jeg om, så lad os høre den snak nu. Jeg synes ikke, jeg råber okay højt, men jeg havde sgu nok ikke mere stemme tilbage på det tidspunkt, så han kunne nok ikke høre mig, men... Jeg tænkte bare, fuck mand, det er noget værd at pisse der, fordi man ser altid så dum ud, når der er, man er under flagre derude, men heldigvis hjælp stolte mig i dag. Nu har jeg fået besøg her i studiet i Kottesgade af min gode ven og SFO-kompagnon Morten Skov. Hej Morten. Hej Martin. Jeg skal lige tænde for den rigtige, sådan der. Hej Martin. Sådan, nu, der var du. Vi nåede lige at sige det, inden vi startede her. Du nærmer dig hastigt udsendelse nummer 100, som du er med i. Ja, det er godt, det er, at vi er flyttet til Kottesgade, så tæt på min arbejdsplads, så jeg nemmere kan få nogle indskiftninger. Præcis. Vi skal jo tale lidt om den her OB-kamp på mandag, OB Lyngby. Og du var en af dem, og nu refererer vi igen til den her forkromede tråd, som folk måske er lidt trætte af, at vi refererer til. Men du var ret hurtigt til at melde ud til mig og andre, at... Nu var sæsonen lukket for dig, da top 6 missede. Og ja, jeg var meget slukket, da vi havde tabt i Aarhus. Og det var fordi, at
jeg ikke troede, at OB kunne komme i gang. Jeg troede egentlig, vi ret hurtigt ville ligesom sige, okay, vi kan ikke rykke ned. Men jeg troede, at Midtjylland også ville være have sat os nu faktisk. Sådan allerede, der måske allerede nu havde været en 4-5-6 point op. Mm. Og der hænger vi jo overraskende nok mere på, end jeg havde regnet med. Ja, nu er der kun 1 point. Nu er der kun 1 point, ja. Og Midtjylland, de møder jo Horsens på udebane i næste runde, og ja, om søndagen, mener det er. Og det ved jeg ikke, om det er en nem eller svær kamp, men så hvis de kun får uafgjort det, for eksempel, og OB så slår Lyngby, jamen så ligger OB pludselig nummer 7. Så ligger OB pludselig nummer 7, ja. Og så er det, og ja, altså, der må jeg så bare sige, hvis vi ligger og spiller den sidste kamp, så bliver jeg sådan rimelig begejstret også, fordi ja, det bliver jo enten 3. eller 4. pladsen, man skal møde som 7'er. Ja. Og hvis jeg skulle se mine penge nu, så ville jeg nok sige, at det blev Viborg, der blev 4. Ja. Tror jeg, et eller andet mærkeligt. Jeg har en fornemmelse af, at EGF, de ender med at tage nogle bronzemedaljer. Ja, desværre. Og så skal FCK jo så vinde pokalen. Ja, eller Nordsjælland. Ja, Nordsjælland, ja. Nordsjælland FCK skal vinde pokalen. Og de mødes i semifinalen, de to hold. Ja, så det er lidt noget snavs på den front. Men ellers, ja, så skal de vinde pokalen. Så det der kan, hvis vi lige skal få det på plads til at starte med, det der kan gøre det til en god sæson alligevel for OB, det er et mesterskab til enten, en pokaltitel til enten Nordsjælland eller... Ja, fordi vi antager, de slutter i top 3. Ja, præcis. Fordi sker det, så går Europa playoff-pladsen til nummer 4. Ja, som det enten bliver AGF eller Viborg. Mm. Du tror heller ikke på Brøndby eller Randers? Nej. Og de skal så have en hjemmekamp mod nummer 7, som kan blive OB. Som kan blive OB. Det er, så, altså en europæisk kvalifikation, så begynder det lige noget. Ja. Og det er jo det, der handler om for OB nu, det er at have den her 7. plads inden for rækkevidde. Om ikke andet så inden for... Altså i sidste spillerunde, møder de jo Midtjylland på udebane, så der skal afstanden jo bare være maks 2 point, kan man sige. Ja, der skal man kunne tage op og afgøre det selv. Ja, hvis man vinder. Ja. Endnu bedre, hvis man kan nøjes med uafgjort. Det er også det sjovt, det der med, at den ligger så sent, for det gør jo sådan set, kan man sige, at det kan jo være afgjort i lang tid før. Til begge sider jo, hvis Midtjylland nærmest har spillet deres livskamp i nedrykningsspil mod os, og bare vakler herfra, så kan det jo også være slut der. Ja. Så nu må vi se, altså, det er de næste 2 runder er ret afgørende. Vi skal, fordi ja, men jeg synes, det er jo i hvert fald 2 kampe. Der skal 6 point ind jo. Og hvis det sker, så OB vinder 4 kampe i træk. Table of scores, så skal der 6 point ind jo. Ja. Og ja, OB, kan vi vinde 4 kampe i træk? Det er jo tilbage i 5. plads sæsonen, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Fordi hvis vi lige tager dem en af gangen, så er det jo så Lyngby her på mandag. Og en hjemmekamp mod Lyngby, jamen... Det skal være 3 point jo. Mm. Og vi blev snydt sidste gang ved Horsens jo. Jeg snydte os selv. Ja. Og vi skulle have taget 3 point, og så kom de top 6 i øvrigt. Ja. Det var vi jo. Så rigeligt med 2 point mere. Så der skal vi også vinde. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad vi skal være, som så skal til Silkeborg, eller hvad vi skal. Altså, det tror jeg næsten, at man skal. Ja. Det tror jeg, du er ret i. Det er vi nødt til, tror jeg. Ja, så det er jo, så det er jo nogle interessante nok uger på den måde. Men altså Lyngby hjemme, hvis vi lige tager dem, de er jo også kommet i gang, ligesom OB, og jo slet ikke det der faldefærdige Lyngby-hold. Du åbner bare. Jeg åbner bare. Fra Albani her. Hvad hedder det? De var jo helt elendige i efteråret, hvor OB vandt de her 2 kampe ret sikkert. Ja. Det er jo et andet Lyngby-hold, der kommer på besøg på mandag. Meget. Jeg synes også, de var ganske udmærket, da de var i Herning. Mm. Altså, Midtjylland var selvfølgelig ikke prang, men jeg synes, de var meget flot med. Og jeg kunne sagtens have taget point med deroppe fra, jo. Mm. Så ja. Det er ikke nogen, det er slet ikke så nem en opgave, som det var efteråret, hvor de virkelig ikke hang sammen for dem. Altså, det har været 2 meget solide sejre, vi tager, både på hjemmebane og også på udebane, hvor de heller ikke er i nærheden af det Lyngby overhovedet. Mm. Og så må vi se, hvilken forfatning vi kommer i. Det kunne godt ligne lidt, at begge hold måske kommer lidt og skal finde nogle løsninger. Ja. Ja, for hvis vi lige tager Lyngby først, nu skal vi også tale med en Lyngby-mand senere i programmet her, eller jeg skal. De har jo Gytkjær i karantæne, og Finn Bukkerson er jo skadet, så det er sådan deres 2 profilangriber. Dog ikke deres topscorer, han er jo klar. En anden islænding, som... Ja, det eneste succes står på mit drømmehold. Okay, ja. Men Andreas Bjelland ser ud til at have fundet noget stabilitet og er god for det hold der. Men OB, jamen, skal vi lige kigge på det? Altså, ja. Vi har jo haft folk til træning i dag. Vi optager onsdag, den her udkommer først fredag, og der kan jo ske ting og sager. Mens vi taler her, så har der været nogle meldinger om, at Alassane Mané, han simpelthen er skadet i de næste 4 uger. Det er obstruktion, der skriver det, og de plejer at være ret velorienteret omkring de her ting. De plejer at være tæt på det, så det må stå til trone. Mané skadet. Frygkær går ud af onsdagens træning. Mustafic, eller hvad han hedder, Bustrafik, han træner med fys. Ja, det lyder som om, den kommer for tidligt i Lyngby-kampen lidt. Ja, det kunne det godt tyde på. Så der skal i hvert fald tryttes lidt der. Ivancevic træner også med fys. Det kunne godt tyde på, at det igen bliver Tverskov og Bjørn Poulsen, der skal,
skal tage midterforsvaret. Nej, du mener Slottager og Bjørn Poulsen. Ja, undskyld, Slottager og Bjørn Poulsen. Ja. Og det er jo også, det er jo også fint nok. Det behøver vi ikke være. Det er ikke bekymret over. Nej, det er ikke, nej, det er ikke bekymret over som sådan. Det man kan sige, det er at jeg synes måske midtbanen begynder at være sådan lidt. Trandersen er en fin spiller her, sådan, men der er heller ikke så meget at skyde med efterfølgende. Hvis du piller sådan en 5-6 potentielle folk ud, så begynder vi også at blive lidt, når vi skal lave op på det. Men lad os sige, altså det, hvis nu vi siger, at både Mustafić, Frøkjær, Tverskov, Aron er klar, så tænker jeg, at det er de fire, der kandiderer til de to sekser positioner, i og med Frøkjær faktisk igen har gjort det fint her mod Silkeborg. Ja. Ja, det kunne være meget interessant at se, om de kunne finde på at starte med Frøkjær dernede mod Lyngby. Det er jo et udmærket fodboldhold også, Lyngby. Det er jo en kamp, hvor der nok vil blive, hvor begge hold gerne vil spille fodbold. Ja. Så hvorfor egentlig ikke? Frøkjær er dejlig på bolden, lavet nogle gode skift, sat nogle gode ting i gang ned fra sin lidt dybere position i den sidste kamp. Så det kunne jeg godt være fristet til at prøve. Men jeg synes også, altså Trandersen, du får også altid en solid indsats, når du får mig. Der var også mening om, at han spillede en ganske fin reserveholdskamp. Så han er der scoret, jo også. Ja. Han er der jo i hvert fald. Ja, og han selvom han jo nu er ret sikker på ikke at skulle spille i OB efter sommerferien, så er han jo en, når han spiller, jamen så leverer han en indsats og spiller med hjerte. Og der har ikke noget at sætte på det overhovedet, så det vil man også være fuldstændig tryg ved. Det er måske mere den der, om det så er Skytte, der skal op og spille den offensiv fra start af. Der har vi ikke så mange om det bud. Nej. Men jeg kan huske tidligere sæson, der talte vi lidt om det måske i virkeligheden var det, at Tonka skulle spille. Ja. Og de har måske også prøvet det af en enkelt træningskamp i Thailand, har en idé om, men det er ikke noget, vi har set til ellers overhovedet, jo, så der er han nok ikke reelt i spil. Nej. Breham har også startet inden der nogle gange. Ja, det kan man sige. Tidligere i sit forløb. Men må ikke de allerhelst vil have Frøkjær der, så kan det blive det Aron eller Mustafić, hvis han er klar. Ja. Mustafić stod faktisk til at være tæt på at starte inden, var det mod OB, hvor han så bliver skadet i en træning op til, og så blev det så meget ned alligevel. Det er en af de dårlige timinger af skader, det må man sige. Han er nu endelig stor til at starte ind. Fordi ham mangler vi også stadigvæk at se, hvad han egentlig kan. Ja, det er jo indtil videre. Det har været lige nu, vi han jo stå på vores lidt sådan skuffede liste, ja, hvis vi kigger transfers, når vi lavede det en gang imellem. Ja, præcis. Så det må vi lige se, hvordan det spænder af. Men hvad med de fire forreste? Det er jo også en evig diskussion, når vi laver SF optag. Hvem skal spille de fire forreste pladser? Nu gætter vi. Jeg tror altså, at de tager med Frøkjær på 10'eren her. Ja. Og min T er jo også ret sikker på den ene kant. Den ligger også 100% først. Og hvor mange skal han egentlig score og assistere, før han bliver solgt til sommer, tror du? Han er på 8 målinvolveringer i 11 kampe nu. Jamen han bliver der. Hvis vi ikke forlænger, så bliver han solgt jo, uanset hvad selvfølgelig. Hvor meget skal han? Det er mere, hvad jeg tror, han laver. Ja. Jeg tror, han kommer til at lave 2 eller 3. mål. Ja. Og 2 eller 3 assist også i de sidste 20 kampe her. Det er det, jeg tror. Så en 5-6-7 målinvolvering. Ja, det tror jeg. De sidste 7 kampe her. Så tror jeg, det ser fornuftigt ud. Plus, at man kan sige, han har jo også meget af det der, hvad hedder det nu. Han må ligge højt i de der, hvis man havde en statistik over potentielle farlige situationer. Ja, præcis. Der er godt der mange gange, hvor man tænker, hvis du lige havde måske sluppet den et splitsekund en gang tidligere, en postgang tidligere, eller hvis der skal lidt skal til, før han bliver rigtig farlig. Ja, det var det, Jonas Knudsen talte om i vores seneste podcast, hvor han siger, udover expected goals, burde man have expected farlige situationer. Ja, det burde man faktisk. Det bringer han så meget i. Ja, præcis. Han er en sikker starter, og måske også et sikkert salg. Ja, præcis. Men så er der jo den her angriberposition, vi har vendt nogle gange, og så er der den anden kant, som gennem hele sæsonen har været sådan et åbent spørgsmålstegn, fordi det her både har været Sabi, det har været Fryg... Nej, det er ikke... Fryg har jo også været derude, faktisk, mens de bare lige var her. Det har været hvad hedder han... Tonka, Breum har været det et par gange. Så hvad tænker du om de her pladser? Vi kan også tage angriberpladsen med i spil. Ja. Det er jo Sabi eller Baskim, og så den anden kant er enten Sabi, Breum, Tonka, Charlie for den sags skyld, selvom han virker til at være langt nede i hierarkiet nu. Det kommer jo meget på, hvad man tror, det bliver for et kampbillede, kan man sige. Fordi der er ingen tvivl om, Sabi har jo noget speed, hvis vi kommer og tror, vi kan komme lokke dem noget frem, og vi skal ned i bagrummet. Men det har vi jo sterilt i forvejen. Jeg er jo meget forelsket i Baskims presspil, det der jagteri, han ligger lavet op. Og det kunne jeg også godt tænke mig at se, at han lå og lagde pres på Lyngbys sværeste, så de ikke fik ro til at sætte spillet, eller bjælderne ikke fik ro til at sætte spillet. Og hans pres sidder bare utrolig stærkt. Altså han er virkelig flittig, og han kommer der hele tiden. Så jeg vil hælde til Baskim som nier. Ja. Og jeg synes, man skal også angribe, der score mål, skal man lade spille. Og det gør han jo i øjeblikket. Det gør han, så lader han spille. Mm. Og så den anden kant der. Jeg kunne godt tænke mig at belønne Breum med en startplads igen. Ja. Jeg synes, at,
Jeg synes, han havde en fornuftig... Jeg synes faktisk, hans var fornuftig i den startplads, han fik i den halvleg. Mod Midtjylland? Ja, det synes jeg ikke, det var så skidt okay. igen. Jeg synes godt, jeg kunne se nogle ting. Han bliver jo sådan taget ud i pausen. Ja, det synes jeg var... Jeg synes ikke, det var helt dumt. Jeg synes, han prøvede at finde nogle fine positioner og fornuftigt med det. Og jeg synes også, de indhop, han havde sidste gang, var rigtig godt. Og jeg synes også, vi hører også lyden om, at han træner godt. Ja. Og jeg kunne egentlig godt... Altså, jeg kan godt lide det med, så får du en, så får du to kanter, der begge to gerne har mulighed for at træ, der gerne vil ind i banen og spark. Ja. Det vil Bremer også rigtig gerne, og det vil min til også gerne. Så det synes jeg er fascinerende. Hvis du sætter Sabi ud, så får du lidt mere den der lige på udfordring på speed og fart. Så er det så det, du kører med begge kanter. Men så jeg synes faktisk, at der er et eller andet over Bremer, som jeg godt kunne tænke mig at få forløst. Jeg synes måske også, det skal næsten bringes. Ja, men jeg kunne bare godt se dem gå med Sabi netop på grund af, altså Bjelland, han er ikke en hurtig spiller, det der med at have Minté og Sabi på hver sin side, der bare er hurtige. Det er bare et våben. Så vælger de sikkert Tonk, ja. Men hvad hedder det nu? Ham sidder vi jo slet ikke og snakker om lige nu. Nej. Nej, det er som om, at han... Nu skal vi ikke... Det er jo en kamp, han så ikke kommer ind i, men... Men det er som om, at der er et eller andet i gang omkring ham, og han... Ja. Det har heller ikke været super siden det der fantommål. Nej, det har det ikke. Ikke helt opstået. Nej, præcis. Og, altså nu, vi kan ikke referere alt, hvad vi hører, men det er, vi hører jo lidt om, at han måske ikke trives så godt i virkeligheden. Også det her med, at han jo ikke taler så mange andre sprog end italiensk og sådan nogle ting. Så det er lidt spændende at se, hvor det går hen med ham. Ja, lige præcis. Så det kunne også være en spiller, man måske kiggede på. Kan man få noget hurtigt afkast på ham? Ja. Er det her nok til, at han kan komme videre? Men så skal han jo også spille, hvis han... skal han også spille, men de kan jo spille alt sammen. Han kan ikke spille med mere end 11. Men nu kommer OB her ind som favoritter og kan vinde tre kampe i træk, og der er der mange brændte OB-børn, der siger, så går det galt, når der er nogle forventninger. Hvad tænker du? Og det kan jeg sagtens forstå, sådan har jeg det også lidt selv. Og Lyngby er godt kørende, det er et rigtig fint fodboldhold, og de er på vej fremad, og det der måske lidt trods alt taler til, at jeg medgiver, og jeg synes, vi er favoritter, jeg synes selvfølgelig, vores hold er bedre, men jeg tænker også, at jeg har stadig svært ved at se, at hvis man kommer hen, og der står 0-0 med en halv time igen, at Lyngby så ikke... Hvis satse endnu mere at blive nødt til at sige, at de skal jo bruge de tre point. Et point, det er ikke... Det går langsomt fremad, så i hvert fald. Ja. Nu kan jeg så faktisk ikke huske, hvordan den ligger i forhold til Horsens kamp. Den ligger. Jamen, OB spiller jo, mandag, så det er... Ja, den ligger men, så vi ved, at man kan sige, at der kan også være fuldstændig slukket, hvis Horsens har vundet over Midtjylland. Ja, så vil det være tændt for OB, tænker jeg. Ja, så vil det lukke, når det virkelig være tændt for OB, fordi, men så kan du sige, så kan både OB og Lyngby virkelig begynde at kigge langt efter det. Ja, præcis. Okay, hvad tror du, der er sådan det afgørende for, at OB de så får en sejr og den tredje på strip? Jeg tror, det bliver afgørende. Jeg tror også sådan helt udtryksmæssigt, tror jeg, det er vigtigt, at vi kommer ud med det samme. Nu det er ikke to kampe, der er ens. Det er ikke sikkert, at man skal vise tændingsniveau på samme måde, som man gjorde mod Silkeborg. Men vi skal være der på samme måde, som vi var mod Silkeborg. Okay. Ja, men og det er jo det med det, vi tit har set med OB, det her med, skal det, altså, hvordan kommer de ud? Og vi så mod Midtjylland, var de helt slukket i første halvleg. Ja. Mod AGF var de helt slukket i første halvleg. Så det er jo tit det, der afgør det der med det der udtryk der, og den der energi, de kommer med. Ja, og der må vi håbe på, at nu er man kan sige, nu spiller vi rent faktisk for at opnå noget. Nu behøver de ikke have den der angstfølelse. Jeg ved godt, at Morten Ohm, han stadigvæk, han tør ikke lukke det skab endnu. Nej. Med nedrykningsskabet der. Han tør ikke lukke det endnu. Han vil gerne lige have 17 point i hvert fald. Det er en bekymret del af Morten Crew. Det må man sige. Han har lidt angst lige nu. Ja. stadigvæk. Ja. Men det er også dejligt. Jeg tænker stadig, vi må sige, vi kommer ikke ind, at han er rykket. Nej. Så nu er det bare at lægge max pres på Midtjylland. Og jeg ved ikke, hvis du siger det med, at der skal bare være 1 point eller 2 point i mellemrunde kun op. Men hvorfor ikke sige, prøv at vi møder dem først sidste runde. Hvorfor ikke satse på at være 4 point foran? Ja, det kunne være fint. Helt seriøst, hvis de ikke kommer i gang, så er det jo lige så meget en mulighed som alt andet. Og der er de her kampe, de skal vindes. Hjemme over Lyngby, ud over Lyngby. Hjemme over Horsens, ud over Horsens. De skal vindes. Præcis. Alright. Vi må se, hvordan det spænder af. I øvrigt, den kamp, vi ikke har talt om endnu, OB har også en udekamp mod OB tilbage. Nej, det er vel en hjemmekamp. Det er en hjemmekamp. Det er den 12. maj. 12. maj, ja. Så det må være Silkeborg, de har imellem der. Ja. Det er god podcast, lige at researche for åben mikrofon her. Ja. Morten, vi lukker folk ind i maskinrummet. Vi har talt i et kvarters tid nu, så nu vil jeg bede dig om at komme med et bud på resultatet. Men så kan man være sådan helt jubeloptimistisk-agtig. Men jeg hørte jo, alle sagde 2-0. Ja. Så det gider jeg ikke sige. Nej. Så jeg siger, det bliver rigtig vildt. Vi vinder 4-1. Sådan. Som udgangspunkt,
så er AGF nogle fucking møgsvin. Ja, inden vi går videre, så vil jeg flagge for vores gode venner fra Energi Fyn. Energi Fyn, de står bag Fyns Support. Der er det her vidunderlige koncept, hvor man som kunde kan tilmelde sig og dermed støtte den lokale forening gennem sin elregning. Fyns Support, de giver den valgte forening 2 øre per kilowatt, som kunden har brugt, 6 øre per kubikmeter gas, og en gang om året, så bliver den samlede støtte udbetalt til den her lokale forening. Lige nu, eller tidligere på året her, der er sendt Energi Fyn ud til mere end 600 klubber og foreninger på hele Fyn. Blandt andet OB's amatørafdeling, og det er faktisk lidt en solstrålehistorie, det her med OB og Energi Fyn, fordi der er flere hundrede, der støtter OB gennem Fyns Support, og der er kommet en stigning i OB-støtter på 48% fra 2022 til 2023. Måske fordi, at folk hører stemmer for ordene og siger, at man skal skrives op på Fyns Support. I hvert fald tak til jer, der gør det, og tak til Energi Fyn. Nu skal vi høre fra Aske Adelgaard. Jeg var i Ådalen torsdag og se træning, og så talte jeg med Aske bagefter. Han har jo haft en vild sæson her fra i sommer, hvor han blev rykket op på førsteholdet før tid, og nu er han fast mand i startopstillingen. Han har fået 2 røde kort allerede, men han er alligevel blevet lidt en publikumsfavorit. Jeg fornemmer i hvert fald, at han er en populær herre i OB-truppen, også blandt fans, blandt andet fordi han har den her energi og den her attitude på banen, og han skræller igennem og sådan nogle ting, som man godt kan lide at se i Odense. Det var faktisk noget, det jeg også talte med Mads Fryg her om i sidste uge, hvor han satte lidt ord på, at han godt kunne være lidt misundelig på den kærlighed, som Aske Adelgaard får. Og det talte jeg også lidt med Aske om. Lad os høre, hvad han havde at sige. Fik jo det vildeste kick, når der blev spillet intervalspil, ikke? Og det blev vildere og vildere og vildere og vildere, og Carsten Dettlev en stor røg ud for siden og ud af ørerne og vente på at komme ind og skulle have fat i en, ikke? Ja, vi står her torsdag i Ådalen, og I har lige haft en formiddagstræning, Aske Adelgaard. I skal spille mod Lyngby på mandag, og det er jo et klassisk åbningsspørgsmål for os journalister. Hvordan ser du frem til den kamp? Hvad er dine forventninger? Jamen, man glæder sig selvfølgelig til at komme ud og spille kamp igen. Min forventning er, at vi tager 3 point, og vi leverer en god kamp. Hvordan ser du generelt på den forårssæson, som I er i gang med her? Nu har I lige vundet et par kampe i træk, og de er jo så kommet efter en periode, hvor I kæmpede lidt med tingene. Hvordan er fornemmelsen og stemningen nu? Jamen, stemningen er god på holdet. Der har den været noget tid. Men den har været utrolig lærerig med forskellige ting, som måske spiller lidt ind, men jeg tror, vi er også kommet stærkere ud af det som hold, og nu har vi også nogle unge, spændende gutter, som vi ligesom kan få stablet noget rigtig godt sammen. Ja, når du siger forskellige ting, så kommer jeg jo blandt andet til at tænke på en kamp over i København, hvor du havde en hovedrolle der. Det er jo noget tid siden nu, men det er måske netop også noget tid, du har kunne bruge til ligesom at bearbejde det, der kan man sige. Hvordan ser du tilbage på den kamp nu her en måneds tid siden? Jamen, igen, lærerig, tager det som læring, men det er selvfølgelig pisse ærgerligt i momentet. Men ja, fodbold er en rutsjebanetur nogle gange, men jeg synes egentlig, jeg kom godt over det og blev endnu stærkere. Men når jeg husker tilbage på kampen, så husker jeg gode 25 minutter, så altså, ja, det var ærgerligt. Men det virker ikke til, at da du så kommer ind igen og skal spille efter karantænen, det har ikke virket til, at det er noget, der har påvirket dig overhovedet. Er det rigtigt antaget, at du bare hurtigt har rejst dig? Ja, det er det. Det er en del af fodbolden, og det er nok ikke sidste gang, jeg kommer til at lave en fejl. Nok ikke lige som den, men det handler om at komme hurtigt videre, og så gør det, fordi jeg nyder at spille fodbold, og så der er ikke grund til at hænge sig i sådan nogle ting. Hvordan ser du ellers på den sæson her, som du er i gang med? Du kommer jo op i førsteholdstruppen i sommer for en 5-årig aftale. Og for os udefra, der kom du jo lidt ud af det blå, fordi vi havde ikke lige set det komme, at du skulle være en fast del af truppen, og slet ikke en fast del af holdet, men du har jo, når du har været klar, også været førstevalg på venstre bak. Hvordan har den sæson her været for dig? Jamen, det er jo gået fremad i min udvikling, og ja, det var nok heller ikke lige det, jeg selv havde set komme, da jeg stod i sommer, så skulle gøre 3.G færdig og stå med en ungdomskontrakt. Men som jeg har udviklet mig og mit niveau, så synes jeg egentlig, at det er kommet også meget af sig selv, og jeg har jo givet den gas, og jeg giver den altid 100%. Så jeg synes egentlig, på en eller anden måde, at det også kommet naturligt nok. Og det her med, som du sagde tidligere, at I er mange unge spillere på det hold her,
Og der er jo så også en del rutineret selvfølgelig. Hvordan er den her dynamik, og hvordan er det, og hvordan fungerer den her store ungdomsgruppe sammen, og er I sådan lidt en ung bande, eller hvad? Jeg synes ikke, vi er nogen unge bande, men det er rart at have nogen også på sin egen alder. Men jeg synes egentlig, vi er rustet godt sammen, og jeg synes også, vi har et godt fundament. Både med nogle unge gode spillere, og så nogle lidt ældre og erfarne, som ligesom kan støtte os godt. Så ja. Den her lange periode, hvor du har spillet meget, der har du også fået en del kærlighed fra fansene, blandt andet på grund af den her spillestil, du har, hvor du går hårdt ind i duellerne og viser meget energi og en udstråling, som folk godt kan lide. Hvordan har du oplevet den kærlighed, du har fået fra tribunerne? Ja, selvfølgelig, så er det jo fedt, at man har fansene bag sig, men jeg tror også bare, at jeg er en, som viser mange følelser, og som spiller for klubben og for holdet, fordi man så gerne vil vinde. Og så er det jo fedt, at de kan lide det. Ja. Jeg talte jo med Fryg her for en uge siden. Han kunne godt være lidt misundelig på det, fordi han nævner dig som en spiller, som han siger, at dem kan fynboerne bedre lide. Men den her stil, du har, er det noget, du altid har haft, det her med at gå hårdt ind i tingene og have den her udstråling, som du har? Ja, det er det. Det har jeg haft lige siden jeg var helt lille, så det har jeg taget med mig, og nok også det, der har gjort, at jeg er kommet til, hvor jeg er lige nu. Så det er noget, jeg har haft med mig lang tid. Hvordan ser du på resten af sæsonen her? I ligger jo tæt op i den øverste del af nedrykningsspillet her. Jeg ser det som god læring og nogle gode kampe at spille, og nu har jeg heller ikke spillet vanvittigt mange kampe selv, så det er bare godt for mig og personligt i hvert fald at spille en masse kampe og tage med mig derfra. Så er det jo spændende at se, om vi kan få den 7. plads, det vil vi rigtig gerne. Og Lyngby på mandag, I har muligheden for at vinde for tredje kamp i træk, og på hjemmebane, hvor I også har leveret nogle gode præstationer på det seneste. Hvad forventer du? Hvilken kampbillede tror du, det bliver? Jeg tror, vi bliver dominerende. Det er i hvert fald det, jeg håber på. Nu gør Lyngby det okay. Så de kommer helt sikkert også med en god energi. De har ikke, de skal have de 3 point og måske ikke så meget mist. Så de er sikkert sultne, men det er vi også, og vi dominerer kampen forhåbentlig. Og så lige en sidste ting, jeg lige vil vende med dig her, det er, at du har jo haft mange forskellige holdkammerater foran dig, og nu skal du jo overhovedet ikke blande dig i trænerens valg osv. Men hvordan er det, at der bliver skiftet en del på den her venstre kant, den position, der ligger foran dig? Hvad betyder det for dig og sådan dit spil? Jamen, man skal kunne tilpasse sig lidt forskellige spilstil, men det er også meget, meget fint at prøve lidt forskelligt, og ja, det er Andreas, der sætter dem der foran mig. Men så skal man lige måske spille en lille smule anderledes, hvis man har Sabi eller man har Franco foran sig. Men jeg synes ikke, det gør noget decideret ved mit spil. Så. Men føler du dig mere tryg, hvis det for eksempel er Franco Tongia, som vi udefra ser, er måske lidt mere defensiv, end hvis det er Sabi eller Tongia, eller min Tita, der spiller den? Jeg har ikke nogen foretryk. Jeg synes, de er gode spillere, så ja. Okay, og så til allersidst, den her 7. plads, og det her med at komme ind i en god stime, I har to sejre på stribe selvfølgelig. Hvad vil det betyde for jer at få den her, en positiv forårsafslutning? Jamen, det vil helt sikkert betyde noget, både for klubben og for os spillere. Man vil jo gerne bidrage til hele tiden at vinde og gøre det godt, men det er sådan, jeg ser det. Der findes ikke noget let her i livet, men det er klart, at det sidste mål gør, at OB skal vinde 2-0. Og det er svært på Bannerbæv. Om lidt, der skal vi høre fra Lyngby-lejren, når vi afspiller den samtale, jeg havde med Pelle fra podcasten Altid Blå og Hvid, som handler om Lyngby Boldklub. Inden da, så vil jeg jo altid lige gøre opmærksom på vores webshop. Der er mange gode sager. Kasketter, hoodies, muleposer, termokopper, plakater. Alt, hvad hjertet begærer. I skal kigge på det, og det er fedt, der er mange, der har købt allerede. Jeg har lige sendt en lille håndfuld pakker afsted her fredag eftermiddag, som kommer ud i det fynske og danske land til folk, der har bestilt, og dermed støttet Stemmer for Ådalen. Det er vi rigtig glade for.
På mandag, der er det Lyngby, der kommer på besøg i Odense. Sidst Lyngby var her i her på Fyn, da det var i efteråret, der vandt OB 3-1 på mål af Bjørn Poulsen, Alassane Mané og Franco Tonga, inden Frederik Gytkjær han reducerede i slutningen af kampen. Gytkjær han er så ikke med på mandag, og det er måske meget godt for OB, fordi han plejer at være lidt giftig for fynboerne at stå overfor, men dog så kan vi jo sige, at OB som regel har et godt tag på Lyngby, når det er hjemmekamp i Odense. OB de har vundet 8 af de seneste 10 hjemmekampe mod Lyngby, og kigger man på odds, jamen så er OB også favorit. OB giver odds, en OB-sejr giver odds 2,05, og en Lyngby-sejr giver odds 3,70. Hvad er dit bedste bud på et resultat i Real Madrid? Ja, 2-0, det kunne ikke være sket, jo. Altså til OB? Ja, selvfølgelig. Ja, nu har vi en linje igennem til Pelle Lindegaard Bygel, som er journalist og vært på den podcast, der hedder Altid Blå og Hvid, som er en podcast om Lyngby Boldklub, og det er jo den kamp, der skal spilles på mandag, OB Lyngby. Velkommen til Stemmer for Ådalen, Jeppe. Ja, det er Pelle. Undskyld, Pelle. Ja, tak skal du have, Martin. Jeppe, det er den anden vært, I har. Ja, det er rigtigt. Men tak, fordi du vil være med. Ja, det var så lidt. OB Lyngby på mandag. Hvad er der på spil for Lyngby i den kamp? Jamen, vi har jo 6 point op til Horsens, så, ja. Så der er jo der er masser af spil for. Jeg tror at virkelig, at vi godt kan hente dem, og så kræver det i hvert fald, at vi får point, og måske også en sejr, men det afhænger også lidt af de andre resultater, men en sejr, så vil det godt stillet i hvert fald, men jeg forventer da også, det bliver svært, men jeg tror egentlig, vi har en fordel af, at OB også har en del at spille for, kun har 1 point op til Midtjylland på den her 7. plads. Det er sådan set det, jeg har, altså noget af det, jeg har draget ud af det her forår, det er, at vi har det lidt svært, når holdene kommer og ikke rigtig vil noget. Mm. Og Silkeborg på hjemmebane, hvor vi så kun har fået uafgjort. Ja. Så jeg synes, det er en fordel for os, at OB også har noget at spille for os. Og jeg ser dem også en hold, der gerne vil frem på banen. Så. Men nu siger du det selv som det første her, at der er et Horsens-hold, som I kigger på i Lyngby, og der er 6 point op. Og jeg synes jo, det har været noget andet forår i Lyngby, end efteråret var. Kan du uddybe lidt, altså hvordan er stemningen og troen på det hele i omkring Lyngby? Jamen jeg synes, det virker som om, at der er rigtig stor tro på tingene. Både fra fans og fra klubbens side også, egentlig også, ja, allermest fra træneren, det skal han selvfølgelig også, men han har virkelig slået sig op på, at han føler sig helt sikker på, at vi overlever. Måske også mere sikker, end vi andre er, men altså, jeg synes, det er godt at høre, det bringer en god energi, både på banen og uden for banen og på tribunen og det hele. Og så bare den her start, vi har fået på foråret også. Nu bliver det så ikke en start længere, men at præstationerne er blevet bedre. Vi lukker ikke så mange mål ind. Kun sådan, ja, lige under et mål per kamp. Og det var meget mere i foråret, og vi har også fået mange flere point. Sådan cirka ja, 1,5 point i snit. Ja. Og det var et halvt point i snit i hele efteråret. Så de tal, de taler jo egentlig for sig selv. Men jeg synes også sådan på præstationerne, at ja, de her personlige fejl, som kostede mange point i efteråret, de er blevet skåret væk. Og ja, bundniveauet på præstationerne er egentlig også blevet hævet, synes jeg. Så jeg synes egentlig, vi har fundet et stabilt niveau. Ja, men man har det stadigvæk svært modhold, som ja, når vi selv skal frem og skabe kampen. Mm. Selvom jeg synes, vi gjorde også nogle fremskridt på det mod Horsens her i søndags. Okay, kan du prøve at uddybe, hvad er det der, når vi så taler om de her bedre pointsnit og flere sejre, hvad er det der har fungeret godt hos Lyngby, siden at de her point er kommet ind i højere grad? Jamen, jeg synes, det er især den defensive struktur, som man har fået på holdet, i hvert fald som hænger bedre sammen. Altså, det startede jo med en 4-4-2 i de første to kampe med to meget sådan, stramme firekæder, som fungerede godt, selvom vi egentlig kun fik 1 point i de første to kampe. Men jeg synes allerede i den første kamp mod Nordsjælland, at jeg kunne se, at ja, de stod meget bedre altså på banen. Forsvaret sig bedre, simpelthen. Bedre i duellerne også. Og så var der stadigvæk den her gejst forholdet også.
som jeg egentlig synes, der har været hele tiden. Men det var som om, den var blevet fornyet også hen over vinterpausen, hvor man også egentlig vandt en masse kampe, også i træningskampe. Ja, og selvom der var jo blevet solgt ud af Kasper Jørgensen, Adam Sørensen og Magnus Vestergaard, tre profiler, som spillede mange minutter i efteråret. Så det har da været overraskende også at se det i det lys. Men det, jeg synes det er i hvert fald, det er især defensivt, som jeg hæfter mig ved, som har givet noget ro på holdet simpelthen. Og er det Andreas Bjelland, der ligesom er kommet ind og har spillet noget mere og har stabiliseret det, eller hvad tilskriver det? Ja, det tror jeg godt, man kan sige. Den erfaring og rutine, han kommer med. Og også, ja, også hans forsvarsspil i det hele taget, hans måde at gå i dueller på og placere sig. Og ja, spillet med bolden også, hvor han jo altid har været god og stadigvæk er det. Altså kan spille nogle gode bolde op i mellemrummet og siderne, både med højre og venstre ben. Også den måde, han er på, sådan med de unge spillere i dagligdagen også, tror jeg, han betyder meget. Det er i hvert fald det, jeg hører. Ja. Han har en kæmpe indflydelse på, en god indflydelse på alle de andre spillere, simpelthen. Men hvem skal vi ellers sådan, når nu vi tager på stadion på mandag, også Fynboer her, hvem skal vi holde øje med hos Lyngby? Hvem er det, der ellers har gjort en forskel her i foråret? Måske også offensivt? Jamen det er især Cyber Magnusson, synes jeg. Ja. En af angriberne, som topscorerne. Topscorerne, han er oppe på 5 mål. I efteråret var han sådan lidt mere indskiftningsspiller, og i sæsonen i første division var han egentlig ikke sådan. Jeg kan godt se, at han havde noget fart og sådan en lille hurtig angriber. Egentlig så jeg ikke sådan det store lys i ham i første division. Men han har virkelig taget nogle store skridt og fik også landsholdsdebut for Island her i vinterpausen. Han er både god i spillet med og uden bold. God presspiller også. Og blevet god til at opsnuge chancerne, synes jeg også. Og så tror jeg også, ja, han kan også godt gå ind og blive vigtig her på mandag, nu hvor Gytkær og Finn Bogus, han begge to er ude. Hvordan håndterer Lyngby det, tror du? Jeg er faktisk lidt i tvivl, fordi den sidste udkamp, vi havde i Herning, der spillede vi kun med Gytkær fremme, og det synes jeg ikke var nogen succes. Altså, der var ikke nogen til at holde, altså vi kunne simpelthen ikke holde fast i bolden, og de to kanter, det var så Magnusson og Komardo, der spillede på dem, de kom ikke rigtig med. Så Gytkær, han blev isoleret med to forsvarsspillere og en sekser. Og ja, vi kom aldrig rigtig ud af det pres, synes jeg, og så endte også med Midtjylland scoret på en afrettet skud, fordi de havde sådan en periode, hvor de belejrede målet. Egentlig uden at de kom til de store chancer, egentlig, synes jeg. Men så jeg ser i hvert fald helst, at der er to deroppe, men jeg tror også, det bliver med en trepakkæde, for simpelthen også at doble op på med en sidestop og en vinkbak på Minse. Ja, fordi det er OB, som Lyngby selvfølgelig skal op imod. Hvordan ser du på sådan fra distancen og OB som modstander og de her ting? Ja, men altså to sejre i træk, det må have givet noget selvtillid, tænker jeg. Ja, så min tæt virker til at være kommet i gang igen. Og det virker som om, han er sådan lidt, hans succes er også lidt synonym med OB's succes. Det er i hvert fald sådan jeg har set det udefra. Men ja, så er der også en masse rygkald, jeg synes, har gjort det godt her de sidste par kampe. Og ja, det er i hvert fald dem, jeg sådan hæfter mig ved. Og måske dem, jeg frygter lidt, især min tæt og hans fart. Så på udenbart har vi sådan en rigtig hurtig venstre bakke i truppen, sådan lige. Så altså, det kan godt være nogle muligheder for OB der, kan man sige. Ja, og derfor skal vi måske også passe lidt på med ikke at komme for langt fra på banen, men i perioder tror jeg også, vi bliver nødt til det. Ja. Ja, for det hvad tror, altså vi har snakket om det lidt her i vores program, at hvad nu hvis der står 1-1 eller 0-0 med 10 minutter tilbage? Vil du så gerne se Lyngby angribe og gå efter de her tre point? Hvad tror du, at altså hvor desperate er Lyngby? Det kommer lidt an på, hvordan det går med Horsens egentlig. Ja, og det ved vi jo. Det ved vi så på. Ja, de spiller jo allerede søndag. Ja. Men jeg tror, som udgangspunkt vil man egentlig...
ja, altså være tilfreds med det udgjort i Odense. Altså, ja, det tror jeg. Men altså, vi skal heller ikke bare ned og stå og forsvare i for lang tid. Så det vil være en balancegang. Mm. Men det er klart, altså, hvis Horsens, de ikke... hvis Horsens, de har... Hvad skal man sige, hvis de vinder over Midtjylland, jamen, så ser jeg, at vi er nødt til at komme frem. Fordi, hvad skal man sige, 8-9 points forspring med 6 kampe igen, så bliver det rigtig svært. Ja. Men ellers, hvis Horsens taber, jamen, så tror jeg sagtens, vi kan nøjes med en uafgjort. Ja. Men altså, jamen, jeg ser egentlig helst, at vi prøver at gå efter det. Det må jeg være ærlig at sige. Ja, okay. Fair nok. Jamen her til sidst, Peter, så vil jeg jo sådan høre, hvad du forventer sådan. Nu har vi sagt, hvad du tror og håber og sådan noget. Hvilken kamp forventer du, og hvad tror du, kampen ender? Ja, men altså, jeg er jo egentlig godt frygtet, at vi starter sådan med lidt lavt udgangspunkt, og vil se kampen an, og se, hvor OB de vil, og så egentlig køre på omstillinger. Det er sådan set lige det spilbillede, jeg forventer. Mm. Men jeg håber, at man har lært lidt af Midtjyllandkampen, og ikke kommer for langt ned i perioder, og også formår at holde lidt fast i den. Så jeg forventer, at OB de kommer ud fra start, og gerne vil vise dem der på hjemmebane, og gå efter at få den her tredje sejr i træk, og lægge pres på Midtjylland. Mm. Og det er jo også lidt afhængigt af deres kamp på Horsens. Men ja, det er i hvert fald det spilbillede, jeg forventer umiddelbart. Og et bud på resultatet? Jamen, jeg tror, at Lyngby lige sniger en 2-1 sejr hjem. Ja, okay. Det er, du følger en fin tradition op af vores eksterne gæster her, der plejer at byde på, at OB taber. Det er vi efterhånden ved at være vant til i orden. Jamen, ja. Det er godt. Pelle, du skal have tusind tak, fordi jeg måtte ringe til dig. Ja, selvfølgelig. Så jeg kom ned til Carsten Detlevsen. Ja, det er også en anden. Jeg kom ned til Torben Sangel, ikke? Ja. Som måske havde de største albuer i Superligaen, og Carsten Detlevsen kunne spise en på et stykke rugbrød. Nu er vi nået til vejs ende i denne udgave af SFO Optakt. Tak til Energi Fyn. Tak til jer, der køber i shoppen. Tak til jer, der har støttet på tier.dk i mange år her. I får en mail herop til weekenden med info om noget spændende nyt fra Stemmer for Ådalen, som vi lancerer for alvor i næste uge. Men jer, der støtter os, I får det at vide lidt før. Det er noget, vi arbejdede på i et halvt års tid, og jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle mere om det i næste uge. Men hold øje med indbakken, jer, der støtter på tier.dk eller har støttet. Der er SFO-magasinet på søndag. Jeg stripper snart ned til Simon Wotman og optager det. Så er der mandag. Der er OB Lyngby kl. 19.00. Umiddelbart efter slutfløjt, så drøner vi i studiet og laver nedtakt fra den kamp, analyse af den kamp med blandt andre Andreas Meyerhofer kommer og gæster mig der. Så der er lidt at se frem til, også i SFO-kanalerne de næste par dage her. Tak til dig, der har lyttet med i dag. Mit navn er Martin Davidsen. Du har lyttet til SFO Optakt på genhør. Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen. Det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med Energi Fyn.